Jamen, jeg vil sige tak for velkomsten, og tak for, at jeg måtte komme her til Sædding i dag. Jeg må da sige, at jeg er ikke fri for at være benovet over, at der er kommet så mange mennesker. Det er rigtig mange for en dreng fra Glitten. Det er som også mange mennesker for en tidligere sognepræst. Men jeg har jo da prøvet det juleaften, om ikke andet. Når jeg fortæller derhjemmefra, så gør jeg det også med en vis benovelse, fordi jeg jo er helt klar over, hvor jeg er. Jeg ved, at der vil være flere i Sædding, som har aner deroppe på Klitten. Og der er også nogen, der har fisket meget mere end jeg. Der er det hele taget mennesker, som ved meget bedre besked om tingene, end jeg gør. Men altså, jeg fortæller, som jeg har oplevet det, og jeg fortæller, som jeg har fået det fortalt, og så må man tage imod det sådan, som det er. Jeg vil begynde med at tage jer med på rejse derop. Og jeg tror jo næsten, I alle sammen kender det, når man har passeret Nymindegab, kører op ad bakken der ved kroen. Nogle af jer har måske haft den samme oplevelse som min ældste datter, der er præst nede i Sønderjylland, og som kom hjem til jul deroppe i Årgab. Og hun sagde, da hun kom, og jeg synes, det er jo at køre over bakken dernede ved Nymindegab, og Klitten ligger foran en, at det på en eller anden måde er ligesom at komme hjem. Hun har aldrig boet på Klitten, har været der på ferie, men hun har altså den der fornemmelse af, at det er et sted, hun hører hjemme. For min familie er meget gammel oppe på Klitten. Det er jo noget af det, som jeg nu har fået tid til at sidde og rode i kirkebøger og folketingslister. Og jeg kan jo se på min fars side, at der har vi været klitbrugere lige så langt tilbage, som man overhovedet kan komme. På min mors side ligger det noget anderledes. Jeg må bekende, at hun er tilflytter. Og tilflytter, det er noget, man er meget længe på Klitten. I hvert fald var det sådan før i tiden. Jeg vil jo tro, at det tog adskillige generationer, før en tilflytter sådan rigtig blev regnet for at høre hjemme deroppe. Min mor har ganske vist haft hele sin opvækst deroppe, men alligevel. Jeg kender det jo bedst fra, når der i min barndom var en, der trådte en lille smule ved siden af. Det var ikke noget, vi brugte meget op på Klitten, for vi var da udmærkede mennesker gennemgående. Men skete det så, at der var en, der var lidt uheldig, ja, så undrede vi os først længe, hvordan kunne det være? Og så faldt det forløsende, jamen, hans bedstemor, kom hun ind fra Landhav. Og det gjorde hun jo så, og så var meget forklaret. Men altså, tilbage til bakken dernede ved Nymindegab. Når man kommer ned ad bakken, så kunne jeg godt fristes til at opfordre jer til at standse op, i hvert fald køre meget langsomt hen over dæmningen, som der jo er tale om. Den dæmning, som lukkede det gamle gab. Hvis I derfra kigger ned sydpå, så kan I tydeligt se, hvordan det gamle sejlløb har gået der langt ned mod syd. Og I kan se klitkanten derinde, skråningen, der var det de gamle esehytter i sin tid lå. Esehytterne, der var befolket af havkale, 2 havkale og 2 esepiger. Og tro ikke noget galt om det. Det er netop påvist i en ny bog af Hjort Rasmussen, at det sandelig gik pænt for sig. Men de lå altså og delte 2 havkale og 2 esepiger, sådan en hytte, mens man drev forårsfiskeri nede fra Nymindegab. Der var jo det problem, at løbet vandrede længere og længere sydpå, og mere tilbøjelig blev den til at sande til. Og når der så var lukket, ja, så kunne man altså ikke komme af med vandet inden for Ringkøbing Fjord, fra Skjernåen og egne deromkring, og det betød store oversvømmelser og stor skade for også landbruget. Desuden havde fiskeriet jo dårlige kår,
og småskibsfarten på Ringkøbing, der gik helt i stå. Derfor arbejdede man i mange år med tanken om, at der skulle åbnes et nyt udløb. Når vi fortsætter længere op langs klitten, så kommer vi op til den første gamle klitejendom, Gammel Bjerregård. Den ligger på venstre hånd, og vi kører tæt forbi den i dag. Og har I lagt mærke til det, så ligger den op på et værft, oppe på en forhøjning, ligesom vi kender det nede fra marsken. Og det er jo ikke uden grund. For det skete flere gange, at havet brød igennem klitten. Sidst det skete dernede var i 1825. Gammel Bjerregård er opført i slutningen af 1700-tallet. Men altså i 1825 brød havet igennem dernede. Og de lå godt beskyttede oppe på værftet, for den var godt bygget. Men det var dog sådan en forskrækkelse, at man besluttede sig for at søge længere nordpå, og så byggede man en ny gård, og den ligger, hvor Nygård ligger i dag. Der går en vej op til et sommerhusområde, der hedder Nygårdsvej. Og der boede man så en tid oppe, men man savnede Gammel Bjerregård og flyttede tilbage igen. Men fra den dag, der foretrak man at have en havbåd liggende oppe ved siden af gården, bundet fast til en ring i muren. Sådan at skulle havet igen gå igennem deromkring, så havde man en flugtmulighed i havbåden. Man kan tydeligt se det, hvis man har øje for det, disse havrændinger eller gennembrud. I kan for eksempel se det meget tydeligt oppe omkring Skøje Bjerge. I kan se, at oppe fra klitterne i vest, der er der sådan et meget fladt stykke, og så er der ligesom en tange ud i fjorden. Det er naturligvis aflejringer fra, at havet har været igennem der. Vi bor oppe i Overgab, nævnede. Overgabet har netop at gøre med, at havet har været igennem der. Der er et sted deroppe i området, der bliver kaldt Arenner, og det er naturligvis, fordi der har været en havregning. Man gjorde sig tanker om ikke man efter tilsandingen ned sydpå skulle lave et nyt løb oppe ved Hvide Sande. Det var mere ret ud for Skjernåen, og der var også mere dybt vand derover til. Nordpartiet var det især, der hævdede, at det var det rette, mens folk længere ned sydpå, omkring Lønne og dernede og Nymindegab, de havde noget andre synspunkter, de havde også nogle andre interesser, for de ville naturligvis gerne have, at fiskeriet og søfarten skulle blomstre dernede. Det endte med, at Nordpartiet sejrede, og så i 1908 begyndte man på forberedende arbejde med at skabe et gennemløb ved Hvide Sande. Noget af det første, man skulle, det var jo at skaffe sig jorden. Og man havde brug for 30 tønder land. Og de 30 tønder land var i sin tid ejet af min tipoldefar, Niels Andersen. Nu er den gået i arv til hans sønner, altså min oldemors brødre. De var 3. Og de solgte de 30 tønder land for 2.250 kroner. Så det var ikke sådan, at familien spandt guld på at sælge jorden til Hvide Sande. Til gengæld så fulgte der lidt frynsegoder med. I første omgang noget med, at der skulle nivelleres og måles op. Og der har jeg set i regnskabspapirerne, at min oldemors 3 brødre var beskæftiget, og min bedstefar var også. Det har nok været sådan noget med at holde pindene, når der skulle nivelleres og den slags. Og så i 1910 blev det første Hvide Sande åbnet. Det var en løs gennemgravning. Simpelthen, man graver bare igennem, uden at befæste noget. Og så blev der slået en bro over sejlløbet, og det skulle laves billigt, så der var et fag i midten, der kunne fjernes, hvis der skulle et skib igennem. Og det hele var meget primitivt, men det virkede fint. Det gjorde det lige til den første storm kom. Så stod broen der ude i midten af sejlløbet og havde ikke forbindelse til nogen af enderne. Og man skrev en indberetning, at broen stod sådan set udmærket. Jamen, der var jo altså det lille problem, hvordan kommer man over til den, og hvordan kommer man igen i land fra den.
Så var det, at en af min oldemors brødre, en af dem, der havde solgt jord, fik chancen som færgemand. Og han var i de 5 år, den løse gennemsejling Hvide Sande eksisterede, færgemand. Og kom til at lægge navn til en gren af slægten, der kom til at hedde færgemands familie. Og jeg ved, at de har hørt til, blandt andet her nede i Esbjerg. Jeg ved også, at når ilterhed indimellem kunne få tag i min far, at så sagde min farbror Anders til ham, ja, det er det færgemandsblod i dig, der rører sig. Så den side, den fik skylden for en del. Men altså, man kunne overhovedet ikke styre det løb, og i 1915 blev det lukket. Der blev lavet en dæmning, den dæmning, som landevejen i dag går hen tværs over, og der blev etableret en sikring, som man sagde, man lukkede med store cementblokke. Og så var Hvide Sandes historie i første omgang forbi. Til gengæld skulle der etableres et nyt løb, og det blev lavet nede ved Nymindegab. Og I har også, de fleste af jer, tror jeg, lagt mærke til, når I kommer kørende et stykke forbi kroen, så kommer I op et sted, hvor tyskerne har en betonspærring. Og den betonspærring, den går i dag ned til en lille sø. En fiskesø er den i dag. Det er rester af det udløb, som blev etableret i 1915. Det, som man kaldte for Gødeløbet. Men det, at Gødeløbet blev åbnet, det havde ikke klaret problemerne. De fortsatte med tilsanding og dårlige besejlingsforhold og oversvømmelser langt ind i landet. Og meget hurtigt kom man til at tale om at åbne et nyt Hvide Sande. Det vil vi slippe lidt og så se på de livsvilkår, man havde deroppe i den tid. Det var jo gennemgående sådan, at man ernærede sig ved at have flere strenge at slå på. Man havde en lille ejendom, en lille simpel opført ejendom, hvor meget af tømmeret, i parentes bemærket, var kommet ned fra havet. Jeg vil da helst tro, at man har købt det på strandingsauktioner. Men jeg vil ikke afvise, at noget af tømmeret, det kan man have fundet dernede, måske ved nattetide. For det kan jeg huske også fra min barndom, at det med at strege ved hav, det blev regnet for sådan lige knap nok uærligt. Og strege ved hav og snyde skat, det var der en vis forståelse for. Og så blev det som regel bygget sådan, at der var en hovedbygning, og så var der sådan en lille sidebygning. Og der kunne man så have en gris eller 2, eller en par køer. Og dem kunne kvindfolk og børn, og så de gamle jo passende tage sig af. Og manden, ja, han drev jo så fiskeriet, tror jeg, i de fleste hjem. Og fiskeriet, det var dels havfiskeri. Man havde en havbåd liggende over på den side af klitterne, og nede på den anden side, der havde man nogle joller og nogle pramme, og der drev man så fjordfiskeri. Så lidt efter, hvordan vilkårene var, og hvordan vinden vendte, så kunne man fiske både på hav og i fjord. Men så kunne det også være rart for nogen at have et håndværk ved siden af. Og min oldefar til eksempel, han var udlært skomager, og havde sine unge dage været på valsen nede sydpå i Europa. Og nu ernærede han sig så ved at have sådan en gammel strandfodegård, Lyngvigård, som brændte kort før 1920, men som lignede alle de andre 4-længede klitgårde. Så drev han skomageri mest om vinteren, tog del i fiskeriet, og han kørte jo også lidt post ved siden af. Min bedstefar derimod var fisker om en hals. Men han fik skomagernavnet i arv, og deroppe på klitten, der var det sådan, at skulle man fortælle, hvem man var, så nyttede det ikke noget. Jeg kunne for eksempel nævne dengang, jeg var oppe på Wormsland og skulle sælge lodsedler til et godt formål. Ja, vi kom helst for meget op på Wormsland, for der var sådan et modsætningsforhold mellem klitboerne, fiskerbefolkningen der, og så bønderne op på Wormsland med den fede muld. Et naturligt modsætningsforhold, vil jeg sige, som man næsten altid ser, der hvor 2 samfund ligger side om side. Men nu var der jo altså også det, at de var lidt anderledes oppe i Wormsland. Og når de var velstående deroppe, så hang det måske også sammen med, at de ikke klattede pengene væk.
Det erfarede jeg, da jeg skulle sælge den her lodseddel. Jeg vidste godt, at det var ikke nemt at få penge fra Oldenburgerne. Så jeg havde sørget for at vælge mig det helt rigtige tidspunkt. Jeg kom til den første ejendom efter til Gormen, har fået sin mads med, sin madsøvn, sin kaffe, og nu stod han ude i Østen om og fik sig en pive tobak. Så kunne det ikke være bedre. Og jeg sagde, som jeg havde lært, vil du være venlig at købe en lodseddel? Han tog piven ud af munden, kiggede på mig og sagde, hvad med de får? Det er jo sådan, at man løb ikke og handlede med alderen hver. Og det nyttede ikke, at jeg sagde, at min far hedder Laurits Andersen, for så ville han ikke ane, hvem det var. På Klitten har alle et tilnavn eller et øgenavn. Og min slægt har altså fået navn efter min oldefars erhverv, så jeg sagde, at vi får det her Laurits Skummager. Nå, sagde han. Nå. Jamen så er de bedste for, det er Niels Skummager. Jeg kendte også de oldefar, det var så Anne Skummager. Og min ringhed talt med, så var der gjort rede for slægtsforholdene i 4 generationer, og på den baggrund traf han den alvorlige beslutning at købe en lodseddel. Han købte kun en. Jeg kan godt sige, at jeg fik ikke solgt mange lodsedler op på Wormsland. Nej, jeg vil mene, at folk ude på Klitten, de er en smule mere hurtige i det. De har også været mere ude omkring i verden. De er søfarende, og det giver måske nok et lidt andet sind, kunne jeg forestille mig. Fremskridtene begyndte jo også at komme til Klitten med, at man sådan kom ud. Og jeg kender historien om nogle af de første, der fik toilet derude. Og det hængte jo sådan sammen, at der var en datter, der skulle giftes. Og så skulle der gøres forberedelser. Og det er sådan noget, kvindfolk de begynder på længe før. Mændene synes, det er tid til det. Og sådan havde konen også taget fat her og har gjort sig mange bekymringer. For der kom folk ind fra land af. Og ikke mindst så bekymrede deres toiletforhold. Toiletforholdene, det er jo sådan noget ude bag ved køerne. Og så er det, hun efter mange overvejelser meddeler manden, at hun havde tænkt sig, at de skulle have toilet. Hvad? Sagde han. Og hun forklarer ham det en gang mere. Det kan de ikke byde gæster ind fra land af, de forhold, de har. Der skal toilet til. Det har hun hørt om. Han sagde nej. Det siger en klitbo nu som regel for en sikkerheds skyld, hver gang der kommer et nyt forslag. Men det er sådan deroppe, som jeg har erfaret, det er så mange steder, at hvis en kone først har fået noget i hovedet, så er hun altså til at få fra det igen. Ja, de bliver ved. Og det gjorde hun også. Og til sidst kunne han jo godt se, der var ingen vej ud af det her. Enten der skulle etableres toilet, men så var det med at holde omkostningerne nede. Han tændte sig godt om. Så gik han op til hav. Og deroppe ved hav, der fandt han et par hummerkasser. Det var et par fiskekasser af den slags, som de engelske trawlere brugte. Og det var solid kram, kan jeg godt sige. Og dem slævede han hjem, de her 2 hummerkasser. Og så stillede han dem sådan på kant. Og så kommer det geniale. Han havde overdelen til gammeldags komfurleven. Og den tog han nu og lagde ned ovenover. Og I kender jo godt de her gammeldags komfurer med de her ringe til at tage af og lægge på. Fordi der er jo både store gryder og små gryder. Og sådan kunne han jo nu tage ringe af, af det behov. Sådan begynder de nye tider også at komme til Klitten. Men de kommer nu i første omgang ret langsomt, for vi har jo kun den gamle, smalle klitvej derude. Og det var jo ikke stort mere end et hjulspor, så man efterhånden var begyndt at køre grus op fra havet og køre i, og så blev det liggende der en tid, og lidt efter så forsvandt det ud til siderne, og så skulle der ny grus på, og det var en meget simpel vej. Men der kørte der rullebiler derud efterhånden. Og det hørte til min barndoms store oplevelser, når vi kunne få lov at komme med rullebilen til tandlæge. Ja, det var ikke tandlægen, der var oplevelsen. Det var i hvert fald
ikke altid så behagelig en oplevelse, men det var det jo alligevel at komme ud i verden. Men jeg kan jo huske, når så rullebilen mødte måske en lastbil, en fiskebil fra Esbjerg eller sådan noget, der skulle bakkes og reageres længe, før en del lykkedes at få den forbi hinanden. Men imens, der går jo så spekulationerne på det her med det nye Hvide Sande, som skulle åbnes. Og man får sig allieret med vel nok Vestjyllands betydeligste politiker på den tid, I.C. Christensen, og får ham spændt for sagen, og så bliver det vedtaget, at der skal åbnes et nyt Hvide Sande, og denne gang skal det være befæstet anlæg. Og det er et betydeligt større projekt end sidste gang, og betydeligt dyrere, men i hvert fald de 30 tønder land har man jo, og det er købt billigt. Og så tager man fat på det store projekt. Og i 1931, der åbnede så det nye Hvide Sande. Og min far stod dernede, da det blev åbnet, så dem grave igennem. Det var ikke sådan noget stort tilløbsstykke. Der var ikke sådan slået på tromme for, at nu åbner Hvide Sande. Nej, det foregik som en i dølgsmål, for skulle der nu komme en fiasko, så var det rarest og ikke for mange, der vidste det. Men nu gravede man igennem, og der var tidligere om morgenen blevet banket på min fars vindue, de ovner af Hvidsåren. Har du hørt de ovner af Hvidsåren? Og far var dernede og stod som en 15-års dreng og så på, at de gravede igennem, og vand begyndte at løbe, og så tog det fart, og snart var der virkelig et Hvide Sande. Og så skete der jo en hel masse deroppe. Det var stort set lavet som et landbrugsprojekt, men der var der lavet en kammersluse og lidt kajanlæg op i kammerslusen. Og nu begyndte de så, de gamle klitboer, at købe både, så de kunne fiske på havet. Min bedstefar købte en båd, der hed Oda. Den var knap 12 tons, og der var ikke meget skive i den, men han brugte den til al slags fiskeri, for han var fisker om en hals. Og så havde han jo en flok sønner, som alle sammen skulle være fiskere. Ja, der var det, at min far havde fået den tanke, at det havde han ikke så meget lyst til. Han ville gerne være tømrer. Og en dag dristede han sig til at sige til bedstefar, jeg kunne godt tænke mig at blive tømrer. Og bedstefar kiggede på ham og sagde, du får heller ikke noget, dreng. Og så var der ikke mere at snakke om det. Far kom ud og fiske, som hans 3 brødre kom til, og efterhånden som de her sønner, de blev dygtigere og ældre, ja, så købte bedstefar en kutter mere og lod dem sejle med dem. Han havde så det bøvl med de drenge, at når de havde sejlet nogle år med hans kutter, så ville de selv have kutter. Det var han noget utilfreds med, men det fik de jo efterhånden. Og det nye Hvide Sande vokser frem. Og jeg er ikke så gammel, at jeg kan huske det første fra 1931, men jeg kan huske fra 1940'erne, og jeg kan huske nogle af de skuer, som kom der til i 1931. For der er jo mange mennesker, der så muligheder i den nye by. Derfor købte de for eksempel en skuer, hvis de så nogle muligheder for en købmand, og kørte den ned på havnen, lejede sig et stykke jord, og så åbnede man en købmandsbutik på 20 kvadratmeter. Der var nogle hylder hen på væggene, og ikke mindst så var der en sladderbænk, hvor fiskerne kunne sidde og underholde hinanden og spytte i spytbakken, som jo heller ikke manglede. Der var 2, der fik den idé. Så var der 2 købmandsforretninger. Det blev til en for dem, der sluttede sig til Indre Mission, og så en anden købmand for de mere ugudelige, de andre, som man sagde. Og sådan var der på mange planer 2 af alting deroppe. For der var jo nogle stærke spændinger imellem missionen og så de andre. Der kom mange sådan skuer til, og det lignede, sagde man, en amerikansk guldgraverby. Og vandbygningsvæsenet gjorde som end, hvad det kunne for at få mere orden på tingene og slog streger og forsøgte at lave gader. Men når man ser billeder fra det gamle Hvide Sande, så kan man rigtig nok se, at der er noget Klondike over det. Og de forretninger, der kom på den måde, de eksisterer jo mange af dem i bedste velgående den dag i dag, og er blevet store og etablerede forretninger. Efterhånden overtaget af sønner, og nogle af dem også handlet videre naturligvis.
Der kom også banker derud, også først med et skur og et kontor og lån på sømandshjemmet eller sådan noget. Og efterhånden så begynder der at vokse noget frem omkring havnen, som ligner en by. Og det kan jeg jo huske der fra 40'erne, hvordan det var. De har også held med sig, mange af de forretningsfolk, der kommer. De begynder efterhånden at blive et borgerskab i byen, hvor vi andre, der boede lidt væk fra byen, i fiskerbefolkningen, der boede i husene lidt væk derfra, vi ligesom udgjorde en anden race. Det var ikke noget, vi tænkte meget over, da vi var børn. Men jeg registrerede da, at når vi andre gik til fødselsdag hos hinanden, så gav vi 1 krone i fødselsdagsgave. Og dem op i by, de gav 2 kroner. Det siger måske lidt om de økonomiske forhold de 2 steder. Vi syntes, de var lidt mere fine deroppe. Eller rettere, vi mente, at de selv mente, de var lidt finere end vi andre. Det tror jeg som ikke var rigtigt, men sådan så vi på det. Samtidig så var vi så heldige at komme på ferie, min bror og jeg, hernede i Esbjerg. Min fars søster var gift med købmand Nygaard nede i Havnegade, Peter Nygaard, og der kunne vi komme om på ferie. Og så legede vi inde i en gård, og for nogle år siden, der sneg jeg mig derhen og kiggede ind i den gård. Og det var jo mærkeligt at se, hvordan den var krympet siden dengang. Men sådan tror jeg nu tit det går. Inde i den gård, der var en karusel, og der var en vipper og sådan noget. Og vi syntes jo, det var helt fantastisk, hvad børn i byen havde af legemuligheder. Og vi havde ingen, synes vi dengang. Men når jeg så tænker efter, ser tilbage, så passer det jo overhovedet ikke. Det var jo et paradis, vi knægte havde. Vi var jo nede på havnen uafbrudt. Vi kom tidligt til at fiske med en ålkurv ned i havnen, som en også med ned i fjorden. Jo, for vi vadede ud med dem om eftermiddagen i badebukser og satte dem, og så hentede vi dem om morgenen, inden vi skulle i skole, meget tidligt. En af mine makkere hed Krekusk. Han havde ingen vækkeur, men han bandt en snor om stortåen og smed den ud af vinduet, og så trak vi i snoren, og så kom Krekusk. Og der var ikke noget med, at han skulle vaskes først, for vi gik jo lige ud i vandet. Og vi havde en fiskekasse med derned, og vi pillede fisk af og smed dem i fiskekassen og gik ned og solgte dem nede på havnen. Og kunne på den måde tjene en ganske pæn skilling. Vi begyndte med det ret tidligt på året. Og så kom vi jo længere og længere hen. Det blev august, og det begyndte at blive september. Og ærligt talt, det der med at skulle i fjorden og hente ned, inden man skulle i skole, det begyndte at blive noget surt. Men hvem af os skulle sige, skal vi stoppe for i år? Derfor så var det en enorm lettelse for os, da der endelig var en mor, der sagde, nu holder jeg op med det, nu bliver jeg for silde. Det protesterede vi naturligvis imod, men vi var lykkelige over, at det blev stoppet. Og jeg vil tro fra, at jeg har været en 12 år, så begyndte jeg at komme med på tungfiskeri i min sommerferie fra skolen. Og jeg var fælt søsyg, men tjente jo alligevel, jeg fik sådan 7-8 ned med, jeg tjente jo alligevel en ganske pæn skilling der. Og vi skulle gennemgående selv redde os vores lommepenge. Vi tjente jo også penge ved at redde ned op for vores far og hente krogebakker og is ned fra Esbjerg op ved købmanden der sent om aftenen, når de fiskede med kroge om vinteren. Og vi stangede ål i fjorden, og efterhånden så fik vi også en pram, vi kunne ligge og rode med. Og så løb vi jo i foråret og samlede måge. Det var ikke, fordi det var så økonomisk attraktivt, men der var nogen, der sagde, at man kunne sælge dem op ved bageren. Det tør jeg ikke sige, om man kunne, men jeg kan huske, at der var en periode, hvor jeg holdt op med at spise bagerbrød. For jeg kunne levende forestille mig, hvordan sådan et æg, det måske i udrugningen, kunne være kommet lidt frem. Så jeg synes, jeg så begyndende havmåger i bagerbrødet ustandsligt. Jeg spiste ikke om foråret. Ja. Mit første møde med skolen, det var, at en af naboens sønner, Jens Madsen, han syntes, han skulle introducere mig her, før det blev alvor. Og så tog han mig med i skolen dag. Og frøken Hansen, som vi kom til, hun var rar, synes jeg, hun læste historier for os. Men jeg synes nu, det tog lidt lang tid. Jeg synes også, det var længe, vi skulle sidde stille.
Så blev vi endelig færdige med skolen, og så skulle vi hjemad, gik ned på Lille Sorn, som det hed, og samle ternæg. Og det sjove ved at samle ternæg, det var, at ternerne, de var så gale. Hvor de skabte sig, og fløj ned om ørerne på os. Og når vi havde samlet dem, så puttede vi dem i lommerne. Men der må have været lidt kunster i Jens Madsen. For på et tidspunkt, så kastede han en idé hen til mig og sagde, grib. Jeg har aldrig været sådan en, der tænkte særlig hurtigt. Og jeg har derimod været en dreng, der gjorde, det blev sagt. Så når han sagde grib, så greb jeg. Det var ikke lige sagen at gribe idé. Det gik i stykker. Og nu var løjerne kommet i gang, og så gik Jens Madsen hen og klappede mig på lommerne. Og så var det pludselig ikke sjovt mere, for jeg kunne godt se, når jeg skulle hjem til mor med min nye bukser. Og så lommerne, de var fulde af æg. Så jeg trak bukserne af og forsøgte at rense det i fjordvandet dernede, saltvand. Det var ikke til at få ren, kan jeg godt sige. Og så tørrede jeg dem, og de blev noget stive, men de var nok knap nok rene. Hvordan det forløb, der kom hjem, det husker jeg ikke. Jeg havde nok givet Jens Madsen skylden, men det har han jo også i nogen grad fortjent, synes jeg. Der var nogle oplevelser der i min tidlige barndom, som kom til at brænde sig fast. Den første, jeg vil fortælle om, det er i forbindelse med min farbror, der hed Svend. Han sejlede med en af min bedstefars kuttere, og det var lige efter krigen, og der kunne man få licens på England, og han drev englandsfiskeri med den. Og vi var vældig stolte af Svend. Han var en stærk mand, der lå i gamle anker nede på havnen, og Svend, han havde løftet ankeret, og det var der ingen andre, der havde gjort. Vi fulgte med i fiskeriet, og det gjorde alle jo på klitten. Var det dårligt vejr, så sad vi jo med øret inde i Blåvand Radio, og far sad jo skruet på kutterbølge, og der måtte ikke siges et muk. Men der var også rolige tider, og sådan var det, jeg tror, det har været en søndag, da vi var inde i pænstue, og der var vi ikke ret tit. Det må have været en søndag. En søndag aften. Mor sad i klubstolen med noget håndarbejde. Min bror og jeg sad nede på gulvtæppet og læste i Lille Sorte Sambo, kan jeg huske. Og far var henne på havnen. Så kommer han hjem, lukker døren op ind til stuen. Og det næste, der sker, det er, at der kommer et udbrud fra min mor. Var der sket, Laurits? Hun kunne se på ham, der var noget galt. Og så fortalte far, at han havde været der henne på havnen, var gået hen ad kajen, da der er en fra en kutter, der stikker hovedet op af lugaet og råber til ham. Har du hørt, Triton er forlist, og Svend er drogen? Hvad siger du? Sagde far. Og så er det først, manden bliver klar over, at han har været så uheldig og råbe det til Svends bror. Men det var rigtigt. Triton var forlist, og efterhånden så fik vi også historien. Der var 2, der var omkommet, og 2, der blev reddet. Og jeg kan huske, at min bedstefar ville ned og snakke med manden, den ene af dem, der blev reddet, der hed Pidu. Han kommer gående ned over heden, og jeg ser ham og løber min bedstefar i møde, sådan som et barnebarn jo gør. Og jeg kunne ikke rigtig forstå bedstefars bevægelse, da han tager mig ved hånden og siger, kan du følge mig hen til Pidu, Erik? Og jeg fulgte bedstefar hen til Pidu, og der fik han så historien om de sidste timer. De var på vej ind med last, og der sker der det i selve indsejlingen, at der kommer tog, og der løber jo en stærk strøm derovre ved Esbjerg, der er stærkt tidevand. Men det eneste, de kunne gøre, det var at sætte en kompaskurs, og så gætte på, hvor meget afdrift de skulle regne med. Det går længe godt. De kan efterhånden høre en sirene inden fra land, men så tager de grunden, kommer fri, grundstøder kort tid efter for anden gang, og der bliver båden slået i stykker. Og de har jo den norske pram oppe i forstavnen, som I kender det fra Esbjerg-kutterne også. Den lå velvet der helt oppe i forenden. Den får de i vandet, og den kæntrer med det samme. De er 4 mand, og de lægger sig 2 og 2, sådan at de fletter hænderne sammen hen over bunden på prammen. Og der ligger de så 2 og 2 og kan høre på sirenen, at de driver indad. Men så på et tidspunkt, så vender strømmen. De kan høre, at nu går det udad.
Og der siger så 2 af folkene, at de vil forsøge, om ikke de kan svømme i land. Og det lykkes for de 2. Den ene af dem har ikke flere kræfter, bliver liggende på stranden, den anden kan løbe op og slå alarm. Svend og fjerdemanden, som han lå sammen med, en ung mand på 19 år, der på sin sidste rejse skulle hjem og giftes, hans forlovede ventede barn, blev aldrig fundet. Svend var en glimrende svømmer. Han kunne godt have reddet sig, men så skulle han have givet slip på yngstemanden, som ikke kunne svømme, og han valgte at blive. Jeg kan huske tiden efter, selvom jeg ikke var så gammel, så kan jeg huske avisernes ubarmhjertighed, når de ringede til vores naboer, vi ikke selv telefon, og ville spørge nyt, kaldte min far over om aftenen og om natten, og de var ubarmhjertige. Jeg kan også huske tiden efter håbet om, at i det mindste deres lig måtte blive fundet, så de kunne få en grav, men de blev aldrig fundet. Der står i dag henne på min bedstefars grav på Lyngby Kirkegård en mindeplade over Svend. Det næste, der kommer til at gøre et stærkt indtryk, det er, da redningsbåden kæntrer. Det her var en dag, hvor der havde været storm længe, og vi havde lagt mærke til oppe på signalmasten, at der var 3 kugler oppe. Der kunne hænges 1, 2 og 3 kugler oppe for at fortælle i dårligt vejr, hvordan landingsforholdene var. Der var 3 kugler oppe, det har vi set hele dagen. Og så hører vi, at der er observeret et skib ud for Hvide Sande. Der bliver gået strandvagt og konstant holder øje med det. Der kommer ingenting over radioen. De har ikke radio ombord på skibet derude. Og så bliver redningsbådens mandskab kaldt sammen, og formanden siger, at han håber, at det ikke bliver nødvendigt at gå ud, for det er et frygteligt vejr. Og så sker det. Der går en nødraket op, og bådmanden siger, så ved I, hvad der var blevet. Og så går de ud med redningsbåden. 8 mand i en åben båd. De har deres olietøj på, de har deres korkredningsveste spældt om livet, og alt, hvad der er af voksne folk i byen, det er oppe på klitterne for at følge med i det. Det spændende er, når den skal over baren, over det grunde vand lige foran en molerne. Den kommer godt over baren, kommer op til havaristen. Det er en hollandsk sandpumper. Og der får den at vide, at de har kun brug for bugserassistance. Så skal man altså ikke sende nødraketter op. Redningsbåden kunne ikke bugsere. Den kunne bare vende om og så sejle tilbage igen. Og det var endnu værre. Nu havde de vind og sø agter ind. Og hvis jeg skal sige det populært, så var det sådan med redningsbåden, at slank som den var, så tålte den dårligt at komme op på toppen af en sø, og så skulle nedad. Der var tilbøjelig til at løbe for hurtigt, og så ville den dreje siden til, og så kunne den næste sø kæntre den. For at hindre den i at løbe i søen, så havde den et slæb med sig. En lærerspose, som blev slæbt bag efter den. Og de sætter også slæbet ud, da de skal over baren ind til Hvide Sande. Men der sker det ulykkelige, at slæbet sprænges. Og så ligger de 8 mand i havet, og redningsbåden ligger med bunden i vejret. Alle mændene oppe på klitterne ser det naturligvis, og skynder sig ned på stranden, beregner, at de kommer ind syd for Hvide Sande, og de er dernede og er parate. De har ret med sig. Ude ved redningsbåden, der er der en, der har held til at komme op og sætte sig over skrevs på båden. Og som han sidder der og er ved at rushe ned, snart forlæns, snart baglæns, så får han øje på hende agter, henne ved skruen, der sidder der en mand filtreret ind i tovværk. Den mand har netop fået sig et par nye gummistøvler op ved Jørgen Jensen, og det var svært at få på ordentlige gummistøvler, så han har købt dem, selvom de var lovligt store. Nu tager han og trækker ham bogstaveligt talt ud af de støvler. Får ham op på kølen også. Nu er de 2 mand der. Så får de øje på en mand, der kommer drivende derude ved siden. Ham får de tag i, og kan magte at hale ham op på siden af båden og holde ham fast der. Og så i en vild dans, ind over revlerne, ind på stranden, kommer de oppe på redningsbåden.
Og derinde danner mændene kæde, løber ud i havet og bjerger dem ind, eller tager reb om livet og løber ud og bjerger. De får ikke bare de 3, de får også de 5 andre, men de er livløse. De begynder at give dem kunstig åndedræt deromme på stranden. Der er sendt bud efter hestevogne, de kører op igennem klitterne med halm lagt ned i bunden af vognen. Og så kører vognene op igennem klitterne ned på den anden side, hvor der er sendt bud efter ambulancer. De giver dem hele tiden kunstig åndedræt. Lægen er tilkaldt, han gør også, hvad han kan. Og så kører ambulancerne ud på sygehuset i Ringkøbing. Det lykkes ikke at kalde nogen af de 5 tilbage til livet. Det er et frygteligt chok for Hvide Sande. Der er lang tradition i min slægt for, at man har været redningsmand. Bedstefar har været det i 40 år, har fået Dannebrogsmændenes hæderstegn. Far synes, han må melde sig. Mor siger nej. Jeg er sikker på, at den diskussion har været i mange, mange hjem. Og fakta er, at der meldte sig langt flere, end der skulle bruges. Så havde vi redningsbåden tilbage igen med et nyt slæb, og livet kunne fortsætte deromme på klitten. Men hos flere, og ikke mindst hos min mor, der havde der sat sig en angst for havet og nogle bekymringer omkring fremtiden, også med deres børn. Ja, det var jo en selvfølge, at de skulle være fiskere. Men kunne det ikke være anderledes? Det spørgsmål trængte på, og det vil jeg så køre videre med, når vi har fået kaffen. Tak. Jeg håber, at I har fået kaffen. Jeg har drukket kaffe og har nået at blive beslægtet med en op fra klitten, med en af min oldemors brødre, som solgte jorden til Hvide Sande. Og der var en anden, som spurgte mig, om der stadig går rutebil deroppe. Og det er godt, og de går ikke så hurtigt, kunne jeg forstå. Det gjorde de heller ikke dengang. Og jeg kan huske, at når far skulle med i rutebilen, så sendte han som regel en af os drenge op og sige til chaufføren, far skal med, han skal lige have hans kaffe. Og så ventede rutebilen. Og jeg kan også huske, at det kunne ske undervejs, at chaufføren stod ud i rutebilen, gik ind et sted og drak kaffen, og så sagde alle passagererne, der ventede. Der var ikke så travlt dengang. Men ellers så tror jeg, at jeg sluttede med, at jeg fortalte om de tanker, der dukkede op hos flere samtidig på klitten, om ikke der skulle være andre muligheder, end lige den, at sønnerne skulle ud og fiske. Om ikke man skulle have mulighed for noget mere skolegang deroppe. Og det, man tænkte på, det var jo at få etableret en realskole. Det var der mange, der arbejdede for, og der lykkedes også at føre det igennem. Der var også tilslutning til en første realklasse. Jeg tror, vi var cirka 50, der var til optagelsesprøve, og vi var 30, der startede i den første realklasse, og imellem dem både min bror og jeg. Min bror bor jo her i Esbjerg, advokat herinde. Der er sikkert nogen, der kender ham. Og det var jo en helt ny verden, der begyndte mange nye fag. Vi skulle lære engelsk, og vi skulle lære tysk, og det kunne vi ikke for sig godt se nytten af. Så skulle vi lære at regne, og der var noget, der hed matematik. Og jeg kan huske, at jeg sagde, det der med at regne med bogstaver, det er der ingen, der skal bilde mig ind, at år siden giver mig til. Men det var ikke det værste, matematikken. Det havde jeg faktisk ganske godt greb om. Ja, det værste, synes jeg, det var det der med naturhistorie og biologi, eller hvad det hed. Så noget med, at vi skulle sidde og pille blomster i stykker. Det havde jeg ikke meget til års for. Så skulle vi tælle støvbager og sådan noget. Det hjalp på det, at vi havde en glimrende lærer til det. Sigfrid Aagaard, der siden blev kendt som en dygtig Kaj Munk-fortolker. Han skabte nogle skuespil op på Holmsland og på Kloster, som jo folk vandrede til fra hele landet, og
selv tv dukkede op for at overvære det. Han var en god lærer, fordi han var så levende. Men faget, det var nu ikke sagen. Der var så det ved Sigfrid Aagaard, at han ikke var læreruddannet. Og selvom han var en god lærer, så måtte han altså vige pladsen, da der meldte sig en ansøger, som havde uddannelsen. Til gengæld, så var han efter min mening ikke nogen god lærer. Man kunne tydeligt mærke, at han havde lært, hvordan man taler til børn. Man kunne mærke, når han foretog den der bevægelse og satte sig ned på vores plan og talte til os, så vi kunne forstå det. Det var ikke det værste ved ham. Det værste, det var, at han havde ikke humoristisk sans. I kan sikkert høre på mig, at forholdet mellem den lærer og så jeg, det var ikke særlig godt. Vi brød os ikke meget om hinanden. Der var heller ikke nogen af de andre, der brød sig særligt om ham. Men han havde det sikkert ikke særlig sjov i vores klasse. Heller ikke fordi han nu havde afløst Aagaard, som vi havde været glade for. Men vi slæbte os der afsted. Han kom til sommerferien, og vi var kommet hen i nærheden af efterårsferien. Så var det, han en dag sagde, at vi skulle lave et herbarium. Herbarium. Det har vi aldrig hørt om. Ja, sagde han. I skal plukke blomster, og så presse dem imellem nogle aviser, og så klistrer I dem ind på noget papir og skriver, hvad de hedder, og hvor I har fundet dem, og dato. Og jeg sad og lyttede mere og mere vantro. Rak så fingeren op og sagde, vil det sige, det du vil have, jeg skal plukke blomster? Ja, Erik, det kan du da nok forstå, når de andre skal, så skal du da også plukke blomster. Ja. Jeg kan ikke fritage dig, Erik, når jeg ikke kan fritage de andre. Ja, du behøver ikke fritage mig, sagde jeg, for jeg skal ikke plukke blomster. Det var simpelthen et nummer for groft. Fiskerdrenge rendte rundt og plukke blomster. Man havde gjort til nar for livstid. Det er ikke at tale om. Når man er opsætsig over for en lærer, så kommer man ned til skoleinspektøren. P.K. Larsen hed han. Det er hans sønner, der er her, Jesbjerg, Sandkirk Larsen og Stenkirk Larsen, advokaten. Og P.K. Larsen, han vidste, hvor han var henne. Han var godt klar over det der med at sende fiskerdrenge ud og plukke blomster. Det var ikke sagen. Så han fik det sådan ordentligt, jævnt, så læreren beholdt noget af skinnen på næsen, og jeg gjorde også. I hvert fald plukkede jeg ikke blomster. Og så gik det videre, men sympatien var ikke blevet større. Vi havde ham også til sang. Det har heller aldrig været min stærke side. Og sådan en sangtime, der var der så en, der havde taget låget til en tobaksdåse af metal med. Og den smed han så på et bord, og så vandrede den sådan fra bord til bord ned igennem klassen. Og til sidst så landede den på mit bord. Jeg havde ikke så meget som rørt ved den. Jeg havde intet med det at gøre. Alligevel så gik læreren helt amok, da den endte på mit bord. Og så sagde han en hel masse, blandt andet så sagde han, at nu var han snart træt af at se på mit fjes. Så kiggede jeg lidt på ham. Så sagde jeg, du sagde, at du er snart træt af at se på mit fjes. Jeg har aldrig sat større pris på dit. Tror du, jeg kunne blive fri for de timer, sagde jeg. For det, du kan lære mig, det tror jeg som godt, jeg kunne løse selv. Så kom jeg ned til skoleinspektøren igen. Og den her gang, der var det ligesom forhandlingsmulighederne var ved at være udtømt, kunne jeg fornemme. Så det endte med, at jeg lukkede skoletasken op, og så lagde jeg alle mine bøger foran skoleinspektøren. Det var den dag, jeg blev fisker. Der var ikke snak om, hvad man skulle være. Jeg var bare indskrevet som fisker. Og jeg kom hjem, og far fortalte mig, at nu skulle jeg ikke tro, at jeg skulle give den som skibers søn. Nu kunne jeg gå ned og købe mit udstyr, og så kunne jeg flytte ned ombord. Og så gik jeg ned og købte udstyr, uden undertøj. Det var en kold tid, jeg tror det var i marts måned. Overdræksbukser, engelsk genser, en overdræksbluse som de her til at binde foran, et rødt silkehalstørklæde til at binde om halsen. Det skulle være godt mod forkølelse og halsbetændelse og den slags. Så også godt ud. Og ikke mindst søstøvler og så nogle overtrækssokker, hvide overtrækssokker, sådan til at brætte ned over
over støvlerne, sådan der var sådan en stor hvid kant. Det så godt ud. Da kammeraterne kom fra skole den dag, så mødte de tilfældigvis mig i mit nye udstyr. Om aftenen var det knap så spændende. Jeg pakkede min køjesæk og flyttede ned ombord. Der måtte ikke tændes op i byssen, sagde far. Det var sådan en lille kakkelovn, der sad der. Og så havde far et patent med en gasflaske, og så et rør, der var banket helt flad. Så stak man den ind i byssen og tændte op ved hjælp af gassen. Og så stod den ellers og røg der. Jeg måtte ikke tænde op i byssen, for far havde været med til at bære alt for mange op fra Lugat, som er omkommet af kolosforgiftning. Jeg havde fået forkøjen. Fars kutter var sådan knap 16 tons, og forkøjen den var sådan helt ude i stævnen og fuld krumningen. Så man kunne ligge på højre side og så nogenlunde følge krumningen, men at ligge på venstre side, det var plat umuligt. Der var også det ved køjen, at den var en smule stejl. Man lå mildt sagt ikke godt derinde. Jeg huggede min fars køje. Der havde køjetøjet jo ligget en tid. Og det vil sige, at dynen det var sådan en våd klump inde i midten. Og hovedpuden den var tilsvarende, men havde efterhånden facon i midten efter et hoved. Og der lå jeg så og vidste jo godt, hvad der stod for, fordi jeg havde været med på havet i min sommerferie. Jeg vidste godt, at jeg skulle ud og være søsyg. Og jeg lå så der og lyttede til alle lydene, skruen, der gik i vandet, og alle, der har været på en kutter, de kender den lyd. Og så blev det endelig tid, vi skulle ud. Og min hyre, det skulle være krøjfiskene. Vi skulle travle rødspætter. Og krøjfiskene, det er dem, som vi ikke fisker efter. Det skulle være min del. Og vi kom ud, gik over baren. Det var halvdårligt vejr, der stod noget dønning af nordvest. Og jeg kunne godt mærke, at det var ikke godt. Men så længe jeg stod nede bag ved styrehuset, så gik det da. Så sagde Marinus bedstmanden, skal han have kaffe, Erik? Og så må jeg op i forenden og lave kaffe. Og først så skulle kaffeposen skylles. Og de, der har været kokkedrenge og har prøvet at skylle en kaffepose, og så få lugten der på fingrene, de vil vide, hvordan det er. Man kan ikke få sine fingre så langt væk fra næsen, at man ikke kan blive ved at lukke kaffe, og det lugter aldeles modbydeligt. Og så ned og lave kaffen, og jeg kunne nok mærke, at jeg skulle holde fast på kaffekanden, men jeg fandt også hurtigt ud af, at den stråle, den vandrede rundt, så man skulle også løfte kaffen op, og så følge efter den. Og så lavede jeg kaffe, og jeg skulle ikke have noget. Men så kunne jeg jo stå i styrehuset, mens de andre sad nede og drak kaffe. Det, som var så ubehageligt, det var ikke, når vi rendte ind i en sø, og det gik opad. Det gik fint opad. Men så stak snuden ud af en sø og faldt ned. Så kom min mave hele tiden et lille stykke bagefter. Og så når vi kom ned, ja, så kom min mave så lidt bagefter, og så gik vi op igen. Nej, jeg havde det ikke godt. Og så kom vi til at fiske. Og der er ikke noget, der hedder, at en dreng kan blive så søsyg, at han bliver fritaget for noget som helst. Jeg havde værsgo og arbejdet med på dækket, og var jeg syg. Og det er ingen sag, så længe man har noget at ofre af. Det kan endda gå, når man har galle at ofre af. Men når der heller ikke er mere galle, så er det altså ikke sjovt. Så begik jeg en dumhed. Jeg kunne ikke spise noget, men jeg skulle da have noget at drikke, og så drak jeg en appelsinsodavand. Det skulle jeg aldrig have gjort. Det er modbydeligt at komme af med igen. Jeg brød mig ikke om øl, men gjorde den erfaring, at det var meget nemmere at komme af med igen. Så jeg levede af øl på den havtur. Vi fangede ingen rødspætter, men der var en masse krøjfisk. Så inden der var gået en dag, så var jeg kommet på procenter i stedet for. For det var mig, der havde den største hyre. Skipper og bedstmand tjente ingenting i forhold til mig. Så kom jeg på procenter, og så kom vi endelig i havn. Og hvor havde jeg glædet mig til at få fast bund under fødderne. Og så erfarede jeg jo, at nu gyngede havnen og hele Hvide Sande mindst lige så meget som båden. Og far sagde, hvad sagde du, Knæt? Vi skal jo til i morgen igen. Ja, det vidste jeg jo godt. Hvad jeg ikke vidste, det var, at far og skoleinspektøren havde lavet en aftale. Hvis han kommer igen inden 3 måneder, havde skoleinspektøren sagt, så skal vi nok tage ham. Så far gjorde som end, hvad han kunne for at gøre livet surt for mig. Men vi travlede rødspætter, og jeg var søsyg hver dag i 3 måneder, tror jeg. Så kommer jeg
til det stadium, hvor jeg begynder at spise, men ikke drikke kaffe. Der går mindst et halvt år, inden jeg kan drikke kaffe til havs. Og det eneste, der var værre end de fingre, der lugtede af kaffe, det var, når røgen fra skorstenen drev ned over dækket. Men de var jo ellers flinke ved en søsyg dreng. De andre, de havde mange gode råd, som den med at skære et stykke flæsk ud. Og så var de gode fortællere. Man kunne se flæsket for sig, se det i firkanter, se hvordan det stod og bævrede der, og fornemme det, når de strammede snoren til. Og så sang man, og så trækker du op, sagde de, og så synger du, så trækker du op, og så er der luft igen. Og så ligger man hen over lønningen. Kigger du efter havfruer, sagde de. Hvorfor ligger du og råber ned i havet? Og vi kunne stå og pille fisk af ved bordet, og så kunne de sige, prøv lige at kigge op på masterne, Erik. Og som jeg sagde, jeg har aldrig tænkt særlig hurtigt, så altid gjorde, hvad der blev sagt, så jeg lagde hovedet tilbage og kiggede op på masterne, og de malede rundt deroppe. Det var ikke rart. Så kom vi til det, som var Hvide Sandes hovedfiskeri dengang. Det var tungfiskeriet. 140 garn satte vi, og så var jeg med som 5. mand, som stor dreng. Jeg tror, jeg havde fået 12 med. Det var jeg blevet sat til som min andel. Og det var jo ikke meningen, at jeg skulle gøre fuld arbejde. Men bedstemanden, han roste mig sådan. Og der er jo ingen grænse for, hvad man kan få en dreng til, når man roser ham. Så jeg halede som mænd med hele natten, og gjorde samme arbejde som de andre, bortset fra, at jeg var langsommere til at pille fisk af. Og jeg var til at begynde med også langsommere til at rense dem. Men det var nu ellers noget af det, som jeg hurtigt opdagede, at jeg havde tag på, og blev meget hurtigt til at rense fisk. Og så havde jeg da det ud af, at de narrede mig, kan man sige, til at gøre voksenmands arbejde. Det havde jeg det ud af, at allerede året efter kunne jeg komme med på fuld flød. Sådan at jeg som sådan en 17-års dreng var helt på toppen hyremæssigt. Vi følger jo med tunger, når vi starter op ved kysten, og følger så med dem ud efter. Og efterhånden var vi kommet ud på det, vi kaldte yderbank. Og der blev temmelig meget sejlads. Og så fik vi den tanke, at vi skulle tage is med. Og så alt, hvad vi havde af garn. Og så skulle vi blive derude. Og det var jo godt tænkt. Og så skulle vi redde ned op og sætte dem igen, og så komme ind med en masse fisk. Og far lagde meget vægt på, at vi skulle sove længe om morgenen. For normalt så stod vi op på yderbanken, der stod vi op ved 12-tiden og begyndte at hale garnene for at kunne nå at komme i havn. Men nu kunne vi jo sove hele natten næsten, og garnene de kunne stå der og fiske, mens vi sov. Og det lød meget ideelt. Den tur begyndte ikke godt. Da vi kom ud på banken og skulle til at have noget at spise, så viste det sig, at kokkedrengen havde glemt at købe kaffe. Jeg vil gerne tro, at vor herre tilgiver en kokkedreng, der har glemt at købe kaffe. Men her på jorden, der findes der ingen tilgivelse for sådan nogle drenge. Det erfarede jeg også selvom vi kom op til en anden kutter og lånte en kop kaffe, satte en kese over, og de smed en pose kaffe i, og så kunne de da godt være faldet til ro. Det gjorde de ikke. De blev ved at snakke om den manglende pose kaffe. Og så satte vi normalt 140, og jeg tror, vi satte 250 ned. Og så lagde vi os til at sove. Vi skulle sove kl. 5 om morgenen. Skulle en masse fisk i. Kl. 4 blev vi vækket af bedstemanden, der gav et brøl. Kom op med her. Det er en brandkugling. Og jeg kan huske nu, hvordan vi sad rundt omkring morgenkaffen der ved bordet. Og vi var ikke i særlig godt humør. For det var rigtig dårligt vejr. Og vi åbnede for radioen og kunne høre, at de andre var begyndt at hale for kuglen kl. 11, halv 12 om natten. Og der lå vi med 250 ned, og de skulle rykkes op alle sammen. Men vi måtte jo starte på det. Til at begynde med, der havde vi selskab omkring os, der lå andre både. Det var næsten som at se nogen spille bold. Samtidig så kom de op på en sø, man kunne se bunden, hele bunden af dem, og så forsvandt de ned igen. Og efterhånden så var der kun os tilbage. 250 ned. Vi halede og halede. Og jeg drømte ikke om, at man kunne blive så træt, og så endda blive ved med at arbejde. Men det skulle vi jo. Far blev i styrehuset, og af til så råbte han til os, at vi skulle holde fast. Og det var, hvis der kom en sø, der ville
vaske ind over os, og så holdt vi fast ved masten, eller holdt fast i vandrene der, hvor vi nu var. Og så endelig fik vi den sidste op, og kunne begynde at sejle hjem. Vi kunne ikke arbejde på dækket, mens vi sejlede hjem, men vi fik lukket og skalket over det hele. Og da vi så kommer op og skal ind over baren, så går vi alle sammen ind i styrehuset. Vi havde lukket tæt, og vi havde lukket spygatter op, og vi havde taget damlurerne af, og det var for, at den skulle blive bordfyldt, så den hurtigt kunne tømme sig for vand igen. Og stod vi inde i styrehuset, og jeg kan huske, bedstemanden sagde, ja, her står vi oven på redningsbælterne, og dem skulle vi jo have haft på. Men det var sådan, at redningsvestene dengang, de var af kapok, sådan noget, ligesom noget hvidt bomuld. Jeg var for nogle år siden på Madeira, og der så jeg, at det groede på træerne. Og jeg var den eneste, der vidste, hvad kapok det blev brugt til. Men vi havde simpelthen ingen tillid til de redningsveste. Vi ville hellere undvære dem, end have dem på, så vi stod ovenpå dem. Og så stod bedstemanden og holdt øje med søerne, og så stod far ved rattet og holdt os ind over baren. Vi skulle jo helst komme ind op på ryggen af en sø, og vi skulle helst undgå, at der var nogen, der brækkede over os. Og inde mellem molerne, ja, der lå så redningsbåden. Den selvsamme redningsbåd, åbne redningsbåd, som kæntrede der i 1951. Og når jeg ser den i dag stå foran Fiskeriets Hus, så synes jeg jo, det er utroligt, at det har været sådan i min tid. Men vi var glade for at se den, og malerisk så det ud med den rød-hvide båd og de 8 mand i deres olietøj og med deres redningsbælter omkring sig. Vi fik ikke brug for dem, vi kom godt ind. De, som var redningsfolk, det var jo frivillige, som regel fiskere. Folk, der havde andet arbejde. Og det var en æressag, det at være redningsmand. Det var noget, man tog sig på. Men det, at de selv var fiskere og havde andet arbejde, det betød også, at det kunne ske, at båden ikke havde folk. Og jeg kan huske sådan et tilfælde, hvor vi var kommet ind med dårligt vejr og lå oppe i slusen og var ved at gøre færdig til at gå hjem. Så kommer formanden fra redningsbåden ned til os og siger, kan I holde jer klar til at gå? Og båden havde folk. Det betød, at der var ikke mandskab til redningsbåden, og så blev vi med vores kutter udtaget til at fungere som redningsbåd, og vi vender så kutteren om, så den er klar til at sejle, og motoren den går, mens vi sidder nede i lokalet og drikker kaffe, og venter til både formanden kommer igen og siger, nu har jeg både folk, nu må I godt gå hjem. Og det var almindeligt, at man på den måde afløste, også hvis redningsbåden var til reparation eller et eller andet, så var der en båd, der blev taget ud til det. Jeg kunne godt lide tungefiskeriet. Befandt mig i grunden rigtig godt ved det. Jeg synes, det var rart, at man havde sat de 140 ned, så vidste man, de skulle op igen. Og det var også et givtigt fiskeri, og det gjorde det jo ikke ringere. Og samtidig var det også sjovt. Det var muntre folk, jeg sejlede sammen med. Der var Jens Dagmer, som var ikke så meget ældre end mig, havde en ret stor, krum næse. Og han tog af og til bal henne i Vejse og hen nordpå, og kom tit hjem med skrammer på den næse. Og vi kunne ikke forstå, at han ville derhen, men forstod så, at der var noget med en pige. Og min far listede også ud af ham en gang, at han skulle med hjem til pigens forældre. Jens Dagmer kørte på motorcykel med sidevogn. Det brugte de dem hen fra Lyngby til at køre garn i. Og nu tog min far så sodet oppe fra skorstenen på kutteren og smurte det hele vejen rundt inde i Jens Dagmers styrthjelm. Jens Dagmer så kom hjem til svigerforældrene, så tog han styrthjelmen af, og han var fuldstændig hvidhåret, skal der med. Og så var der sådan en sort krans hele vejen rundt. Han sømmede min fars bedste kasket fast til dækket med så mange søm, den aldrig blev kasket mere som hævn. En anden munter oplevelse. Vi havde en dag fanget et marsvin. Og der var jo ikke noget at stille op med sådan en marsvin. Det vejede vel, jeg ved ikke, 150 pund eller sådan noget. Og lå der og var aldeles unyttig. Og det var jo synd. Og så var det, vi gjorde os vores tanker om, ikke den kunne bruges til noget. Der var en kutter, der hed Engboen, som vi samtidig havde lidt lodder med. Og det blev besluttet, at det var der, det skulle ske. Engboen lagde til kaj, og vi lagde til
udenpå. Og så ventede vi på, at besætningen over på Engboen skulle gå hjem. Det var nu et streg i regningen, at kokkedrengen, Krefyr hed han. Han omkom i øvrigt for et par år siden oppe ved Hvide Sande. Krefyr, han lagde sig til at sove nede i Lugat. Jeg var over at spejde et stykke tid efter, kunne meddele Jens Dagmar, som var min kompetent, at nu sov Krefyr. Det var der garanti for. Og så gik vi over, og jeg kravlede ned ad lejderen ude i forstuen, og skulle så tage imod marsvinen, som Jens Dagmar skulle sende ned til mig. Og så kom vi til at grine. Og marsvinen var jo tung, det var ikke til at holde. Så vi tabte ned i forstuen. Der var et par meter ned, og så havnede den på dørken der med et ordentligt brag. Men Krefyr, han passede det, han var ved. Han sov. Hørte ingenting. Nu var vi jo ret renlige, så derfor så trak vi en sæk op over hovedet på det her marsvin. Det var der var mest griset. Og den skulle jo nok have ligget med hovedet på hovedpuden. Men det kunne vi nu ikke rigtig få stillet an, så den måtte nøjes med halen. Vi lagde den ind i overkøjen over Krefyr. Og så trak vi dynen op over den. Og så gik vi tilbage til Anita, som min fars kutter hed. Og så om eftermiddagen, der sejlede vi ud, satte vores garn. Engboen satte også deres. Og vi sad ved radioen og lyttede. Så meldte skiberen på Engboen sig i radioen. Han hed Søren Sommerhår. Søren, det var han døbt, og Sommerhår, det hed han, fordi hans frisyrer, han havde cirka lige så meget hår som mig, og så var det helt hvidt. Det var til sommerbrug. Det var Søren Sommerhår, der meldte sig i radioen og fortalte, hvad der var sket. De havde ankret for aftenen, og så manden med overkøjen, Valmer hed han, så havde han sagt, at her forresten en hjemmebagt franskbrød med. Og så ville han sådan række ind i køjen og tage det her franskbrød, og for i stedet for omkring halen på marsvin. Hvad er det her, sagde han. Og så gav han en ordentlig ryg, og i det samme der lagde båden sig over på siden, men det resultat af marsvin, det kommer rusjen ud af køjen og ned på bordet foran. Så sad de alle fire en tid og så meget dumme ud. Og Valmer så allerdummest ud. Og de andre kiggede på ham, og så begyndte de at grine. Og så blev Valmer gal, og så grinede de endnu mere, og det blev det ikke bedre af. Men så skulle de have marsvinet op, og der var kun én vej, den vej vi havde fået den ned. Men det betød ud i forstuen, og så 2 meter lodret op. De var 4 mand, de kunne simpelthen ikke få det marsvin op. Samtidig så fik de næsten løftet det op, så kom de til at grine, og så faldt den ned igen. Til sidst måtte de hen og starte kutterens motor. Og så måtte de have en talje rigget op, og så måtte de skrue skyline, det her glasvindue i dækket, det måtte de skrue af, og så sende talje ned, og så tage den med talje. Og så sluttede han af sådan Sommerhår. Og vi er sikre på, at det er dem over ved Laurids Skummager, der har gjort det. Det blev vi nu lidt fornærmede overfor. Det synes vi faktisk ikke, han kunne tillade sig at sige. Der var jo ingen beviser. Så ventede vi på hævnen. Den kom ikke. Det var mærkeligt. Efterhånden så glemte vi alt om det marsvin. Juni måned gik. Juli gik. Vi kom hen i august. Så begyndte det jo at lugte underligt hen i maskinrummet. Det er det nu altid gjort. Og en dag skulle vi have noget ude i kabelrummet. Det er der helt ude agter, hvor man smider alt det hen, som man måske engang får brug for. Og der skulle vi så have noget, og der lå marsvinet. Jeg tør sige, at de fik deres hævn. Det var jo ikke løgn, da jeg sagde før, at vi var ret renlige. Men det var vi jo, sådan set. Vi havde et bord, der var lidt større end den plade, vi står foran her. Ikke ret meget større. Et bord, der passede lige med en avis. Og avisen, det var så vores du på bordet. Jeg var ikke tilfreds med den ordning, for de brugte Vestkysten. Og jeg skal ikke sige noget om Vestkystens tryksværte i dag, men dengang var den i hvert fald elendig. Vi kunne bogstaveligt talt, hvis man kunne læse spejlskrift, læse avisen bag på vores mellemmader, når vi satte den på Vestkysten. Det var noget griseri. Men selve systemet, det var jo godt nok. For det var jo, at når man så havde spist, så bladrede man om.
Og det gjorde man til avisen var brugt op, så krøllede man den sammen og smed den over bord og tog en ny avis. Nej, fordi jeg var lidt mere ren end de andre, så fik jeg indført, at vi gik over til Jyllandsposten. Søndags Jyllandsposten. Det var en god tyk avis, der kunne blades mange gange. Det var ikke i Lugat, man tjente pengene. Det var alle klar over. Derfor så skulle det med husholdningen også minimeres. Det skulle der bruges mindst mulig tid på. Så havde vi hver sin kop. Vi må tage opskriften med hjem og bruge den. Vi havde hver sin kop, og så havde vi en med grøn snor i, en med sort snor, en med rød snor og en med hvid snor. Så kunne vi jo bruge koppen igen og igen. Og når der så var gået en 14 dage, og koppen efterhånden var blevet temmelig sort, så tog vi til afvæskning for spejlæggene en dag med kogte æg, og så kogte vi kopperne sammen med æggene, og så var de fine igen. Stegepanden, den satte vi midt på bordet, når den skulle bruges, og så havde vi jo en kniv eller en gaffel, hvad vi nu brugt. Og det var stort set den husholdning, der var. Vi havde det, når gryder blev beskidte. Men skulle det nu ske, så satte vi dem en dag med kuling, hvor vi jo lå i havnen op på dækket, og så satte vi spuleslangen i. Spuleslangen kunne også bruges til andet. Det var et problem, synes jeg, når vi var ret langt ude, og så man sejlede hjem der om morgenen op imod solen. Det var svært at holde sig vågen for sådan en stor dreng, der havde været vågen hele natten, og måske havde sovet et par timer i døgnet igennem mange døgn. Og jeg havde engang fået mig stillet sådan an med en arm ud af styrhusvinduet, og så venstre hånd på rattet. Og så må jeg have været så uheldig at falde hen, som man sagde. Ude på dækket tog de i hvert fald og rækkede spuleslangen op, og så tog de den stive kost, og så blev jeg vækket. Og så fik jeg øvet besked på, for eftertiden så står du midt for rattet, så du slår dig, når du falder i søvn. Du falder om og slår dig. Om vinteren sendte far sin kutter om i Kattegat, og havde en skipper derom til at sejle med den, og så flyttede han selv ind i fjorden og fiskede. Så jeg skulle have en anden hyre. Og jeg var så heldig, synes jeg, at få en hyre med en nybygning, der var ved at blive bygget over i Køge. Det var Ernst Frick, som nylig døde. Det var hans kutter Karen Frick, der blev bygget deromme. Men der ville gå nogle måneder, inden Karen Frick var færdig. Og så i mellemtiden, der skulle jeg med min morbror Mads Poppel med Piscator, og vi skulle fiske med snorvøj oppe fra Thyborøn. Og jeg havde glædet mig vældig til at komme til Thyborøn. For jeg har hørt så meget om det med at fiske fra fremmed havn, om alt, hvad de oplevede af spændende der. Men det, jeg har hørt, det havde ikke lige været fra Thyborøn. Der var ikke noget som helst spændende i Thyborøn. Vi var ude at sejle næsten uanset, hvordan vejret var, for der var simpelthen ikke noget at lave i Thyborøn. Ja, om søndagen, så gik vi om på Café Wagner og spiste vores middagsmad i stedet for på Sømmenshjemmet. For der havde de en jukebox omme, og det var den største udskejelse, der var i Thyborøn. Men vi fangede så utrolig mange fisk. Mads havde nogle mærker nede for Bogbjerg, og der lå vi nede og snurrede, og vi fangede så mange rødspætter, og de er der har fisket med våd. I ved, at det er nogle store træk, når jeg fortæller, at vi ikke altid kunne løfte dem ind af en gang, men skulle ligge og dele posen, så vi kunne løfte ind af flere gange. Ukristeligt mange rødspætter. Og isinger, ikke mindst isinger. Daps var der. Og det med dapsene, det er jo nok det værste. For hvor rødspætter har sådan nogle behagelige, bløde indvolde, der er daps fulde af syre og skaller, og det er hår ved fingrene. Og jeg var god til at bruge kniven, så det blev til, vi var kun 3 mand, det blev til, at jeg sad i pagnerne næsten hele tiden, og så rensede rødspætter og rensede daps, og efterhånden, så havde jeg ikke skind tilbage imellem fingrene. Det var ikke sjovt, og min morbror havde ikke glemt det endnu. Men man sagde ikke noget. Man passede sit arbejde. Og det var værst om morgenen, når man stod op og begyndte, hvor fingrene rigtig var stive. Nej, hvor kan fingre gøre ondt. Og så, når vi hev på det sidste af trækket, ja, så skulle jeg jo også hen og hjælpe med at slæve tog fra. Og så noget togværk med en masse sand i, det er heller ikke godt, når man ikke har skind imellem fingrene. Da det blev sidst på ugen, så kom skipper til at se på mine fingre. Kunne jeg godt se, at der var ikke mere skind tilbage. Og han syntes også, at nu havde vi fisket nok, så nu skulle vi i land. Og vi kom ind der om morgenen. Og så kan jeg huske, at jeg ville gå op og tage sådan en kokosende
at sætte fast med. Og jeg kunne have skreget, da jeg tog ved den kokosende, så ondt gjorde det. Der havde jeg jo ikke haft fingrene i vand i lange tider, og så sådan en kokos, det stikker. Så jeg kom til læge og fik et par ordentlige forbindinger på, men det var der ikke mere, end jeg kunne tage til Hu Fåremarked. Jo, for vi skulle jo gerne opleve noget, vi kokkedrenge, når vi var i land. Og jeg var nok med i den flok, som oplevede mest, vil jeg nok tro. Gode kammerater var det. Rigtig gode kammerater. Og bare vi var nok, der tog afsted sammen, så kunne vi sagtens tage i byen. Ja, det var jo bal, vi ville til. Helst ned Sønderpå. Nej, ubetinget helst ned Sønderpå. For vi forsøgte os med at tage hen nordpå. Og de ville også godt have vores penge, som vi betalte for at komme ind. Men der var ikke én af pigerne, der ville danse med os. Det er de strenge ordre på fra kalene af fiskerne. Dem danser jeg ikke med. Nede i Sønderå, der havde de ikke fået det organiseret på samme måde. Og pigerne ville gerne danse med os. Jeg tror faktisk, at pigerne meget gerne vil danse med os. Og det tror jeg ikke, kalene så særlig mildt til. For vi skulle faktisk helst en større flok afsted, for at det gik godt. Hvis ikke vi var ret mange, så fik vi tæsk. Jeg kom så over til Køge og kom med den her nybygning, og det var udmærket. Der var bare noget, jeg ikke havde tænkt på. Og det var sådan en nybygning, den er fuld af kobber og messing. Og der var visse forventninger om, at det skulle holdes pudset. Og det var da sur, når vi var i havn, og det var cooling, at man så skulle sidde og pudse der. Og vi havde ikke været til havs mere end i 5 minutter, så var det hele ødelagt igen. Men det skulle det altså. Og så begyndte med at travle rødspætter. Og der var ingen galger på båden. Så jeg har været med til at travle rødspætter i snortog med skovle, som vi løftede ind og smed ud. Og det var jo, udover at det var noget slæb, så var det jo fuldstændig livsfarligt, når travlet gik, og så skulle vi tage mellemlinen og smide den ud, og så løb skovlen op og smide dem ud i vandet. Efterhånden fik vi da også galger. Og så begyndte det, som var den anden side af fiskeriet på Klitten dengang. Det var torskefiskeriet, hvor vi slæbte dobbelt op og ned langs med kysten. Og det var jo nybygninger. Vi skyldte jo vores kreditorer, vi gjorde vores bedste, så vi jagede frem og tilbage efter de torsk. Og som regel så fangede vi ikke så mange, at vi kunne betale vores egen petroleum og proviant. Vi slæbte ned sydpå, ned til Henne, og vi slæbte nordpå, så langt hen, at vi mødte Thorsmindefiskerne. Og det var lige ved at gå galt, når vi mødte dem, for det var noget galt kram, de Thorsmindefolk. Og jeg var med Ernst Frick og små frikker, og de havde også temperament, så en gang der var jeg faktisk ved at tro, at vi fik dem over på dækket. Men det var heldigvis så dårligt vejr, at det ikke lykkedes. Så nede sydpå ved Henne, der havde Ernst nogle mærker på et skibsvrag, der hedder champagneskiv. Og der kunne vi slæve igennem. Og der fangede vi endelig en god last torsk. Det var lige før jul. Og så var det, de fik den ulyksalige idé, at torskerne skulle puttes i dammen, og så skulle de gemmes til det blev nytår, så fik vi mange flere penge for dem. Det var godt nok tænkt, men begærligheden tog overhånd, så vi puttede alt for mange torsk i dammen, så da vi kommer i havn og kommer til at ligge stille, så kvæles de. Og jeg kan tydeligt se dem for mig sidde og forsøge at lukke munden på de døde torsk, men de blev nu ved med at se noget temmelig døde ud. Så det blev ingen succes. Og jeg kan huske det vinterfiskeri, hvordan det var at holde fingrene hele der også. Det var jo mest det, når man skar sådan en torsk op, så var det ikke til at mærke, når det var frostvejr, hvornår torsken var færdig, og når man begyndte på fingeren. Og samtidig så var de sår jo ikke til at få hele igen. Det var surt, det vinterfiskeri. Men så endelig blev det forår, og nu kan jeg jo så komme med igen på fuld flø. Og det var jo alle tider også. Og så efter det forårsfiskeri, der fik jeg hyre med Poul Høj. Og vi var først kun Poul Høj og mig, vi skulle travle tunger. Og derefter så skulle vi snurre. Og så oplevede jeg at blive bedstemand på en snorreskutter. Og det var dengang det største, sådan en dreng kunne opleve at blive. Og jeg var vældig stolt, at jeg som 17-årig var bedstemand på en snorreskutter. Kokkedrengen var 25 år og havde ikke fisket før nogensinde. Så det var mig, der fik de store procenter, og ham de små. Men der var også mig, der lavede.
Det må jeg sige. Han kunne ikke rense fisk, han kunne ikke sortere fisk, han kunne ikke ret meget. Jo, han lavede mad til os. Den første aften til havs, der lavede han suppe, øste suppen op i en dyb tallerken og satte den foran Poul Høj, og så lagde han sig over på siden. Og jeg kan huske, Poul Høj sagde, din forbandede idiot. Man skulle ikke spise suppe af dybe tallerkener til havs. Vi fangede en masse rødspætter også der, og jeg kan huske, at vi fik 49 øre kiloet for den. Og det var ikke nemt at fange så mange rødspætter, at vi kunne få en ordentlig afregning ud af det. Så passede jeg jo stadig det der med af og til at tage til bal ned i Sønderpå. Og jeg kan lige så godt fortælle det, som det er, at jeg var lidt uheldig en gang dernede. Vi var i Henne. Vi var i Henne og Kvong og Lyne og Lydum og Stavsø og Nævl og alle steder, hvor der var noget. Men her gang, der var vi i Henne. Og så var jeg kommet til at lukke luften af nogle cykler. Men det var de her bønderkale, som vi lå i stadig konkurrence med. Og så syntes jeg ville drille dem, og så kom jeg altså til at lukke luften af et par cykler. Og de var ret brutale, da de opdagede det. Og vi var ikke kommet nok derned, så jeg fik tæsk. Og det så ikke godt ud. Jeg havde hvid skjort på. I hvert fald, da jeg tog hjemmefra, var det en hvid skjort. Det var den ikke mere. Det var nærmest dannebrogsfarvet. Rød og hvid. Og så syntes jeg, at jeg ville pynte lidt på det, inden jeg kom hjem. Så jeg gik ned ombord, og så tog jeg en pøs vand, og så vaskede jeg min skjort i saltvand. Det blev jo ikke bedre af. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvordan der streng så ud, da han kom hjem. Jeg kan huske morgenkaffen dagen efter, det var ikke godt da. Nakkenet, sagde far. Det var snart det her nok. Jo. Ja, og der stod jo en vinter til også. Og jeg havde jo mange morgener spekuleret på, når vi gik ud med halvdårlig vejr, at en skolekammerat havde det jo godt. De lå hjemme i en lun seng, og så ville vi gå hen og sidde under en lun skolebænk. Og den havde det jo godt. Man kunne godt blive lidt misundelig på den. Og nu ville far efterhånden godt have en afklaring på, hvad det hele skulle være for. For han spekulerede i det med kutteren, den skulle have ny motor. Om jeg ville have halvpart i den, eller hvad der skulle ske. Og jeg vidste jo ikke rigtigt, om jeg ville blive ved at fiske, eller hvad jeg ville, men det fristede jo. Men jeg tog tilbage på højskolen, og skulle så forsøge at finde ud af det. Og så kom foråret. Og jeg fik min ned derop og stod nede i skolens fyrkælder og reparerede garn. Og der var en pige, der begyndte at synes, at det var interessant med ham fiskeren, der stod dernede og reparerede garn. Hun kom af til at kigge til mig. Og inden det blev den 1. april, hvor jeg rejste fra højskolen, ja, så var jeg altså ikke fri for, at jeg blev en kæreste med hende, der kiggede derned, og nu har vi efterhånden været gift i nogle 40 år. Så jeg tog hjem og fiskede igen, og vidste stadigvæk ikke rigtigt, men blev så meldt ind på en læreruddannelse på en fri skole, Elbæk Lærerskole, der havde en 2-årig læreruddannelse til de frie skoler. Og de frie skoler, det var nu altså blev min lyst og interesse. Og jeg blev forlovet med hende pigen, og hun kom i sommerferien hjem til mine forældre, og oplevede så lidt af livet på klippen og livet i min familie. Blev også lidt forskrækket, for vi var engang blevet en bordfyldt på baren og havde mistet hakkebrættet. Det er den udbygning, der er hen over rorgraderne og hen agter. Og da vi så sidder hjemme ved middagsmaden, så siger hun til min far, at hun vil op og se Vesterhavet i storm. Nå, siger far, kan du ikke lige så godt gå ned sydpå så? Jo, det kunne hun jo da godt. Hvorfor? Jo, så kunne du kigge efter vores hakkebræt, sagde far. Og hun vidste ikke, hvad hakkebræt var, men fik det så beskrevet. Og da det gik op for hende, at det var noget af kutteren, hun skulle kigge efter dernede, så blev hun nu noget for set på det. Men så den 1. september, der startede jeg på den frie lærerskole i Elbæk, og det blev en oplevelse, men det er sådan en helt anden historie. Jeg gik der i 2 år, og hver gang der var ferie, så var jeg naturligvis hjemme og fiske og have en hyre for at tjene til skolegangen. Min kone startede på Tønder Seminarium, men flyttede hurtigt op til mig på Elbæk, fordi det var jo nu så herligt et sted, meget højskolepræget og rigtig godt sted at være, med nogle sjældne mennesker. Og hun oplevede også at blive fiskerkone på den måde, at i en sommerferie, hvor jeg var hjemme og fiske, der var hun den, der klarede mine garn. Og oplevede
sådan nu leve en fiskerkonens tilværelse. Så blev vi færdige på lærerskolen, og jeg aftjente min værnepligt, og for så at runde historien af, så kan jeg fortælle, at vi blev efterskolelærer, var 2 år på Vojens Ungdomsskole, så tog forstanderen sin afsked. Først 2 år på Vestlund Ungdomsskole, så tog forstanderen sin afsked, så 2 år på Vojens Ungdomsskole, så tog forstanderen sin afsked. Så 2 år på Elbæk Efterskole, så sagde forstanderen, jeg vil hellere skrive dig en god anbefaling, og så blive her. Og så fik jeg selv en forstanderstilling på Fyn, var forstander for Hjemly Fri- og Efterskole på Midtfyn. Der var både friskole og efterskole, som I kan høre. Og de sidste år derovre, der læste jeg så til præst ved siden af, og kom så i 1981 til Grimstrup, og sognepræst i Grimstrup og Rousthøje i 24 år. Og da de år var gået, så flyttede jeg tilbage til Klitten, bor nu på Karens Brandvejs i Årgab, og synes, det er herligt at være tilbage igen og møde mange af mine gamle kammerater fra dengang. Og så det jo kan sidde og kigge ud over fjorden, og samtidig høre havet brøle på den anden side. Det er jo skønt. Så siger jeg tak for jeres lydighed.